Hvad så alle sammen? Velkommen til den her video. Ja. Nu skal I tage pengepunkten frem. Nu skal I høre mit nye kursus her. Ej, det var en joke. Ej, faktisk så skal jeg prøve et nyere spil, der hedder A Difficult Game of Climbing. Altså sådan et klatrespil, hvor man dog klatrer sådan her. Det er ikke sådan... jeg er ikke så god til sådan noget, så nu prøver vi lige at se. Jeg tror lige, jeg smider et lille billede op her, hvordan spillet ser ud. Og så måske lige andet et her. I don't know. Let's go. Go. Okay, prøv at kigge på her. Okay. Kom så. Op med dig. Okay, vi har ham. Kom så. Op med dig. Oh my god, det er svært. Hold op. Jeg håber, lyden virker på OBS. For helvede. Get up, alright. Nej, han kan ikke få fat der. Der. Kom så. Op og get dem. Han glider ind. Nej. Kom nu. Nej. Tak. Alright, jeg lige ved ved tynden. Kom nu. Ej. Tine, hvis du ser det her, så tror jeg sgu ikke, jeg har den. Nej, fuck. Jeg skulle ikke sagt Tino. Kom nu. Tino is my little bro. Okay, skal jeg op forbi her? Jeg er ikke helt med. Okay, her. Ej, fuck. Oh my god, jeg faldt ned i vandet. Hvis du ser det, så kan vi tilbage til tynden. Eller fast forward, okay. Kom så. Ja, okay, det er måske egentlig okay, det er ret hurtigt nu. Fuck. Det kan være, så på keyboard og mus med. Man laver sådan en tornadoskasse. What the fuck? Oh my god. Ja. Jeg skulle ikke se på det, det bliver til nogle videoer alligevel, man. Fuck her lord. Jeg overgår ikke til at kigge min OBS til nogle lyd på. Fuck det. Alright. Sådan. Ej! Jamen, hvad fanden sker der? Okay. Roll it. Okay, op med dig igen. Okay, jeg prøver lige. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, og så sådan der. Oh my god. Look.
Fuck, det er svært det her. Kom så FS. You can do it. Jeg føler, jeg skal ned her. Jeg kan ikke rigtig klatre, kan det? Okay. Oh my god, okay. Chill. Get the green. Okay. Nej. Oh my god. Fuck. Det er satan svært det her. Jeg tror jeg spillede det gamle Getting Over It, men fuck man, det var lige så svært. Alright, nu ligner jeg sådan fucking abekat. Kravler rundt med sådan fucking... Jeg tror bare det ikke er en abekat, den kravler rundt ved sten, men lad os se. Okay, jeg fejler lige om lidt. Nej. Okay. Ja. Op der. Alright. Kom nu. Come on, focus mode, come on. Fuck, man. Hey, chill. Okay. Ja, yes. Oh my god, jeg har ham. Hvordan fanden kommer jeg videre her? Skal jeg springe over på ham der? Okay. Hvordan det har en idé? Der. Så vi slipper det. Okay, og så prøver vi det igen her. Så tager vi lige den anden hånd der på. Okay. Skal jeg sådan... Hvordan fanden? Okay. Hvis jeg fejler her, så slutter videoen. Fuck, man. Så nu skal jeg klare den. Det er sgu tynd tråd, vi er på nu. Satan. Kom nu. Fuck. Op. For helvede. Kom så. Jeg bruger at svinge mig herhen, okay.
Sådan, det virker ikke super godt. Måske vi tager den anden arm. Alright. Det var det for videoen. Tak fordi I så med. Fuck man, det var heldigt. I gotta tell you, it was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.